Når muligheden for et godt gammeldags skænderi byder sig, er det vigtigt, at du griber chancen. Inden skænderiet starter, har du selvfølgelig snydt lidt og gennemgået skænderiet i dit hoved, forberedt dine bedste argumenter og fundet din modstanders fejl. Vær opmærksom på, at skænderiet godt kan udspille sig anderledes, end du havde planlagt. Så er vi klar. Du har fanget din modstanders opmærksomhed, og nu kan festen begynde. Du hæver stemmen for virkelig at få din mening sendt afsted. Du kunne jo også være mere fysisk voldelig. Men sådan nogle beskidte tricks bruger du ikke. Du har din værdighed. I stedet råber du en voksen og velovervejet formulering. Dit fucking røvhul! Din modstander kommer nu med et modangreb. Du kunne jo vælge at lytte efter. Men brug hellere din energi på at komme på et godt svar, mens din modstander snakker. Skab dig selv et forspring, ikke? Det her, det handler ikke om at komme til enighed. Det handler om, at du får ret. Hvis din modstander kommer lidt for godt i gang, så kan du passende rulle med øjnene eller gabe. Det kræver ingen energi, men har kæmpe effekt. Virker det ikke, så afbryd. Måske har du mistet overblikket. Hvor startede vi? Hvad handler det her skænderi egentlig om? Det er skide ligegyldigt. Flyt fokus. Bring gamle uoverensstemmelser på banen. Omskriv din modstanders ord og brug dem imod dem. Fornemmer du, at du er ved at tabe kampen, er der kun én fornuftig ting at gøre. Mere benzin på bålet. Sig det mest sårende, du kan komme på. Hvis ikke du kan vinde kampen, så brænd lortet ned! Nu går bølgerne måske lidt for højt. Tag en pause, før I slår hinanden ihjel. Pausen betyder dog ikke, at det er slut. Hold din modstander opmærksom på, at du stadig er rasende ved et demonstrativt alarm ekstra meget, mens du samler kræfter til næste halvleg. Hvis din modstander spørger dig, er der noget galt? Svarer du bare, nej! Med en underlagt tone af, ja for helvede, din store kraftidiot! Nu har du fået pulsen lidt ned igen, og måske kan I nu undskylde og forsones. Opsøg din modstander. Forsøg at undskylde, men få det sagt på en måde, der blusser hele skænderiet op på ny. Og hvorfor fanden skal du overhovedet undskylde, når din modstander ikke skal? Du skal fandme ikke tabe ansigt!